Jeg vil godt have lov til at byde hjertelig velkommen til den anden udsendelse i rækken om Martinus kosmologi, hvor vi jo egentlig denne gang har den første udsendelse i det, vi i denne udsendelse starter selve gennemgangen af det teoretiske verdensbillede. I studiet her er din studievært, for nu beskeden der starter med mig selv, det er Steen Landsø, og vores gæst er jo, som det vil være de næstfølgende 28 og 29 udsendelser, forfatteren Per Brug Jensen, som også er kursusleder og har deltaget i mange andre aktiviteter inden for kosmologi. Så Per, velkommen. Er du parat til at kaste dig ud i det store verdensbillede? Ja, tak. Og vi vil starte med noget af det mest grundlæggende, som jo er bekendt i åndsvidenskaben, men som også Martinus belyser på mange spændende måder og ved hjælp af, skal vi kalde det, nye begreber. Begreber, som fører os ind i en endnu dybere forståelse, nemlig reinkarnationens teknik og dybere begrundelse. Reinkarnation er jo en baggrund for mange åndelige retninger og er i virkeligheden, når det kommer til stykket, basis set en gammel østerlandsk filosofi, som er fundet vej til Vesten. Og gennem Steiner, Blavatsky og buddhisme, hinduisme og mange andre ting er den indført i ånds grupper af forskellige karakterer her. Og nu skal vi møde versionen i Martinus kosmologi, hvor at det ikke er noget udefra kommende, men et selvstændigt personligt erhvervet, kan vi kalde det åsyn på selvoplevet, ja, åsyn på reinkarnationens grundopbygning, som i virkeligheden er kommet til Martinus. Og du nævnte i den forrige udsendelse, vi havde faktisk, at for Martinus var der slet ikke noget, der hed reinkarnation. Han kaldte det genfødsel. Ja. Og det er altså igen betinget af, at Martinus ikke havde læst noget, heller ikke om reinkarnation og lignende. Nej, han var jo ikke nogen lært mand på nogen som helst måde. Tværtimod, han havde jo kun det, han havde, altså den åndelige ballast, han havde med frem til sin åndelige oplevelse, det var jo, hvad han havde fået med sig i den stråtækte landsbyskole, han gik i. Ja. Som jo havde et meget begrænset repertoire og et meget lille antal undervisningstimer om sommeren, især hvor de unge mennesker skulle være nyttige på landet, og lidt mere om vinteren. Men det var jo uhyre lidt at have med sig i virkeligheden. Så Martinus var virkelig en ulært mand, men på den måde var han også en renvasket tavle, altså han var et helt stykke clean paper, ikke? Som livet kunne begynde at skrive på. Og det gjorde det. Udødeligheden. Ja. Det er vel indfaldsvinklen til hele reinkarnationsprincippet. Også for Martinus. Udødeligheden og forståelsen af, hvad der er meningen med den fysiske verden. De to ting til sammen begrunder og forklarer reinkarnationen. Både som princip betragtet og den teknik, det følger. Ja. Hvis vi nu skal kaste os over udødeligheden, så havde Martinus jo et selvoplevet billede af udødeligheden, som på en eller anden måde som noget inde bagved, ikke? Som noget han vidste, der var der. Han opfattede sig selv som et åndeligt væsen også, og opfattede guddommen som værende noget helt kontant. Hvordan i hans kosmologi udmøntede forståelsen af udødelighed sig? Altså, hvordan fremlægger Martinus udødeligheden for os? Ja, nu ved jeg ikke helt, i hvad døden, ja, altså, døden, ja, som oplevelse. Ja, altså, jo, på den måde, så kan man jo sige det ved at henvise til Martinus' egne ord, at døden, det er jo en illusion, forstået på den måde, at den er jo ikke det, den ser ud til at være. Døden, den er i Martinus' beskrivelse bare et led i den organismeudskiftningsmetode, som vilkårene i den fysiske verden gør nødvendig. Martinus siger det jo på den måde, at reinkarnationen, det er, at man fødes ind i et nyt legeme, når det gamle det er slidt op, eller det afgår ved døden på grund af ulykke eller anden begrædelighed. Det er jo simpelthen, at det er Guds måde at tage højde for de farlige omstændigheder, under hvilke vi lever i den fysiske verden. Fordi den fysiske organisme, det er jo en meget sart ting, når det kommer til stykket. Den er godt nok stærk på sin måde, men den er jo en skrøbelig ting alligevel. Mm. Og den er først og fremmest under alle omstændigheder underkastet ældning, altså forældelse. Og på et tidspunkt, uanset hvor heldig man har været og undgået ulykker og alt muligt andet, så ville man jo dø på grund af alderdom. Mm. Det ved vi jo alle. Det er jo det sikreste af alt her i den fysiske verden. Det er, at vi skal have fra en skønne dag. Men
Netop fordi, at det er tilfældet, både fordi, at organismen har en begrænset levetid under alle omstændigheder, og fordi den endnu tidligere kan afgå ved døden af talrige andre omstændigheder, herunder ikke mindst, og det er jo netop en side af sagen ved det fænomen, vi kalder naturens orden, dette, at vi lever af hinandens organismer, det gør det jo til en selvfølgelig og en nødvendighed, dels at dræbe andre og dermed ombringe deres organismer og tage deres liv. Og dels er man jo også selv mere eller mindre efterstræbt. Selv som menneske kan man jo blive et af en haj eller en løve eller noget andet. Ikke? Altså, ja, fordi vilkåret er jo, at vi skal have føde alle sammen. Og den føde, der eksisterer, den eksisterer jo utrygtigt i form af andre væseners organismer. Altså må vi efterstræbe dem, og tilsvarende er vi selv genstand for efterstræbelse. Og det vilkår alene, i forbindelse med dette, at selvom man så klarer frisag, så dør man en dag i alderdom, det gør det nødvendigt på en eller anden måde at videreføre livet i den fysiske verden. Fordi det har en ganske bestemt hensigt. Det fysiske liv har en ganske bestemt hensigt, der ikke kan undværes, uanset hvor åndelige vi er, uanset hvor udødelige vi er, så er det nødvendigt for os at have tilknytning til den fysiske verden i en vis tid, i en vis periode. Og derfor er det nødvendigt med en organismeudskiftningsmetode, der sikrer, at for hver organisme, der slides op eller går til grunde på grund af ulykke, så kan der skabes en ny, hvor igen man kan genoptage det fysiske liv og de erfaringer, som er karakteristiske for netop den fysiske tilværelse. Og netop den fysiske tilværelse har Martinus jo gjort en hel masse til at forklare, altså, ja. hvordan vi oplever den fysiske tilværelse. Og vi kan jo ikke undgå også at komme til at tale lidt om søvnen i den her forbindelse. Ja, det kan man jo gøre, fordi den er jo et parallelt fænomen til reinkarnationen på den måde, og det er jo en gammel visdomstradition, at søvnen er den lille død. Og det er det jo på den måde, at under søvnen, der gæster vi jo den samme åndelige verden, som vi mere varigt tager ophold i, når døden er indtrådt, altså efter dødens indtræden. Og i samme forbindelse, så kan man jo føre paralleliteten videre, for ligesom vi så vågner op fra søvnen til en ny dag, sådan vågner man i virkeligheden også op efter døden til et nyt liv. Og på den måde er søvnen og døden parallelt fænomenet, og er dirigeret, kontrolleret af nøjagtigt det samme kosmiske princip i øvrigt, nemlig kredsløbsprincippet. Og dermed menes der et af de principper, Martinus taler så meget om. Ja, for nu introducerer du netop noget, som vi jo i denne række kommer til at tale meget om. Nogle forskellige love, universets love, siger man. Også love, som indebærer nogle bestemte principformer, hvor er kredsløbsprincippet er en af dem. Ja. Vi kommer nok ikke udenom den udødelighed, vi ligesom starter lidt med. Hvis vi nu skal kigge på, hvad er det, der får os til at være udødelige, ja. Så har Martinus jo noget, han kalder urbegæret. Hvordan skal det opfattes som værende noget basis for reinkarnation? Jo, det skal det jo på den måde, at ved urbegæret, der forstår han det enkelte væsens spontane ønske om at opleve livet. Om at opleve. Selve det at opleve, det er det, det handler om. Hvis man spørger, hvad er meningen med livet, så må man svare, det er, at det skal opleves. Det er det, det handler om. Men for at kunne opleve, så er man nødt til at have en sanseudrustning, en organisme, med hvilken man kan vekselvirke med fremmed energi, med anden materie, med andre væsener osv. Og gennem denne vekselvirkning, der etableres livet. Og det, der sikrer, at man er engageret i denne vekselvirkning på enhver pris, det er netop urbegæret. Det er et fuldstændig kompromisløst begær efter livets oplevelse. Og det praktiske udslag af urbegæret her i den fysiske verden, det er jo netop selvopholdelsesdriften, som vi også har talt lidt om tidligere. Mm. Fordi selvopholdelsesdriften, den er nemlig udtryk for jegets kompromilløse krav om at opretholde den organisme, man er afhængig af for at kunne opleve livet i den fysiske verden. Og da vi til med her jo lever i troen på, at det fysiske liv er det eneste, vi har, så gør selvopholdelsesdriften sig jo særdeles stærkt gældende, som vi også ved det. Folk finder sig i de mest utrolige ting for at opretholde livet i den fysiske verden. Selv det at gennemleve koncentrationslejres helvede og mange andre lignende tilstande, det finder man sig i som det mindste onde i forhold til det at miste livet. Så kan man måske sige, at det dementerer sig af de mange selvmord, som ikke mindst Danmark er kendt for, men det er i virkeligheden ikke helt sandt, for det er der, hvor man har undersøgt disse selvmord, og især der, hvor de ikke er lykkedes, der har det undtagelsesløst vist sig i en meget ny rapport i øvrigt,
at der er ingen af de pågældende, der virkelig ønsker at dø, men de ønsker at komme fri af de utålige forhold og tilstande, de lever under. Altså tag en pause. Tag en pause. Det kan man sige, det er en instinktiv måde at trække på reinkarnationskontoen, uden at man er bevidst i reinkarnationen. Men det må jeg godt tænke mig at tilføje som en halv spøj, at når man ser den måde, folk kører bil på, så kan man få en mistanke om, at mange flere tror på reinkarnationen, det vil være ved. Især da det jo er en af de store dødsårsager ja, i kongeriget Danmark. Jamen når man ser, hvordan de kører over et kryds for eksempel, uden overhovedet at holde det venstre tilbage. Jeg har tit forundret det. Ja. Urbegær, det er noget, man har, eller er det noget, man er? Urbegæret er noget, man har, og man har det i øvrigt af en ganske bestemt grund, men det ved jeg ikke, om det er tiden at komme ind på det, men altså selv urbegæret er begrundet i noget, og det kan jeg ganske kort sige, at det er begrundet i det forhold, at det er noget i os, der oplever. Det kalder vi jo jeg. Og videnskaben vil jo hævde, at jeget, det er ikke, det er ingenting. Det er bare noget, der er produceret af vores hjerne, eller produceret af vores processer i organismen. Så det er et produkt på linje med sved, eller noget i den retning. Men om det har Martinus noget helt andet at sige. Han siger jo, jeget, til trods for, at det er noget meget specielt, så er det det virkeligste af alt i hele tilværelsen. Det er det virkeligste i det levende væsen, og det er også det virkeligste i hele universet. Men til trods for, at det er så centralt og er så vigtigt, så er det ikke desto mindre set fra en fysisk betragtning meget uvirkeligt, fordi det er nemlig ikke noget materielt. Jeg er en helt umateriel ting eller immateriel ting. Og det gør, at jeg er en situation, hvor det hele tiden må bekræftes over for sig selv for at kende sin egen eksistens. Så jeg har altså et urbegær. Jeg har behov for at blive bekræftet hele tiden, for ellers aner det ikke noget om sin egen eksistens. Og den måde bekræftelsen i praksis foregår på, kender vi så livets oplevelse. Det vi kalder livets oplevelse, det er i virkeligheden den måde, det sker på i praksis, at jeg bliver bekræftet. Og der kan jeg da sige til lytterne her, at vi får en hel udsendelse, hvor vi prøver at kigge nærmere på jegets opbygning og hele den vekselvirkning, der finder sted. For det er jo noget, Martinus har beskrevet, hvad skal vi sige, meget intenst. Meget indgående. Ja, fordi det er meget magtpålæggende og giver chancen for at opleve et evigt struktur. Det er. Ja. Der er nogle principper, som er grundlaget for reinkarnationen. Der er så mange ting, der er grundlaget. Vi hører nu, at det er jegets oplevelse, vi hører, at det er urbegæret. Men der er også nogle principper, som ligger til grund for det. En væsentlig en nævnte du før, det var kredsløbet. Det er kredsløbsprincippet, ja. Men der er andre, ikke? Disse principper, de spiller jo den rolle at sikre koordineringen af de faktorer, som universet er bygget op af, helt nede ved roden. Principperne sikrer den koordinering, som er nødvendig for, at universet kan fremtræde som et ordnet univers, som et kosmos. Og det er netop fordi Martinus beskriver disse principper og forklarer, hvordan de ligger til grund for hele det fænomenområde, vi inden for naturvidenskaben kender som naturlovene. Det er derfor, at det er berettiget at kalde hans verdensbillede for en kosmologi. For kosmologi, det betyder udtrykkeligt læren om universet set som et ordnet univers. Og modsætningsbegrebet til kosmos, det er jo kaos. Kan man tale om kaoslogi? Det kan man godt, og det kan man så meget mere, som at der jo netop inden for naturvidenskaben i øjeblikket foregår en meget omfattende og meget energisk kaoslære, som er meget spændende for øvrigt. Ja. Og som vi skal også kigge nærmere og på. Som, ja, og som vi også skal kigge på, og som i øvrigt afslører, at kaos er en side af kosmos. Så det ordnede verdensalt er så ordnet, at selv kaos hører til en del af ordnen. Ja, det er meget fint. Det er fantastisk. Ja. Lad os gå i gang med nogle af de principper. Ja, men må jeg ikke lige tilføje en ting? Okay. Fordi netop det, at kaos hører med til tingenes orden, kan måske hjælpe mennesker, som i øjeblikket har et kaotisk liv, som har en kaotisk skæbne, som er ude for ting og sager, som føles højst utilfredsstillende, uretfærdigt og tilsyneladende meningsløst. Set i lyset af Martinus kosmologi er der ikke noget som helst, der er meningsløst. Det er led i processer, der fører frem til nogle faciter, vi alle sammen er lykkelige for, når de er fuldbyrdet. Og det er jo det meget optimistiske perspektiv i hans kosmologi. Men det, der sikrer denne koordinering, det er altså principperne. Ja. Og
Du kan jo tage fat i et af dem. Skal vi nævne, ja, altså et oplagt princip er jo kredsløbsprincippet. Ja. Man må forestille sig disse principper som nogle kræfter, som nogle grundkræfter, der bevirker, at tingene i universet foregår sådan, som de gør. Og sådan, som netop naturlovene beskriver. Et eksempel, det er solen, vi taler om, men det er planterne, vi kigger på, og hvad får planterne til at gro? Ja, det gør solen ja. Og jorden. Ja, og sådan nogle eksempler ja, kunne man netop, bruge. Ja. Alting er styret af love. Det ved man jo, og det er naturvidenskabens vigtigste bidrag til vores viden. Det er at kaste lys over naturlovene. Men naturvidenskaben er ikke i stand til at forklare, hvad der er forklaringen på naturlovene. Hvad de har deres oprindelse i. Hvorfor de overhovedet er der. Man kan ikke begrunde, at de er der. Det er det, Martinus gør med de kosmiske skabeprincipper. Og vi tager så et af dem frem. Vi har talt lidt om urbegæret, som jo egentlig ikke har en yderligere forklaring, vel? Nej, det kan man ikke sige. Det er øvrigt ikke, det hører ikke til principperne i den forstand, men det er den faktor ved det levende væsen, der er drivkraften bag alt, hvad det foretager sig. Og det er urbegæret, der aktiverer principperne på en sådan måde, at det i det enkelte levende væsens liv fører til koordinering af alt, hvad der hører til det skæbne. Ja. Det er altså nogle principper, som ligger til grund. Blandt andet medvirkende årsag til reinkarnationen for uden organismeskiftet. Hvad hedder de? Prøv at nævne dem for os. Ja, altså Martinus har jo givet navne i henhold til den måde, de viser sig for os på med hensyn til deres virkninger, de virkninger, de har. Og kredsløbsprincippet er jo et oplagt eksempel på det, fordi det giver sig udtryk i alle de mange kredsløb, der findes i naturen, og der findes jo masser. Altså, helt banalt, jorden bevæger sig rundt om solen, det er jo et kredsløb, ikke? Det medfører øvrigt oplevelsen af et år med dets årstider, som gentager sig på et bestemt mønster, og som har sin parallelitet i døgnet, med morgen og middag og så videre der. Det er også et kredsløb, døgnet. Vores eget liv er et kredsløb, som er også kendetegnet ved de samme stadier med barndom og ungdom og manddom og alderdom. Og det er et eksempel på kredsløbsprincippets måde at virke på. Og der er jo utallige. Naturens kredsløb findes i alle mulige forskellige afskygninger. Bag alle disse forskellige afskygninger gemmer den samme kosmiske faktor sig som drivkraften, eller det, der koordinerer, at processen former sig på den måde, der er typisk for et kredsløb, altså kredsløbsprincippet. Et andet princip, det er livsenhedsprincippet. Og det viser sig på den måde, at universet det er bygget op efter det princip, at det består af enheder, der befinder sig inde i enheder, der befinder sig inde i endnu mindre enheder osv. osv. Ligesom det kinesiske æskesystem. Altså for eksempel solsystemet. Solsystemet rummer sollegemet og planeterne som et system. På planeten er der en masse levende væsener, her blandt andet menneskene. Inde i menneskets organisme er der mindre organiske enheder, organerne, cellerne osv. Og uanset hvor langt man går ned i mikrokosmos eller op i makrokosmos, så støder man på større enheder, der rummer de mindre enheder i sig. Og det er så den måde, dette princip viser sig på, viser sine virkninger på, livsenhedsprincippet. Og mennesket betjener sig selv af livsenhedsprincippet i sin teknologi for eksempel. Hvordan kunne man skabe en bil for eksempel, hvis ikke man kunne tage større dele og sætte ind i mindre dele? Hele bilen er mekanismer og så videre, ikke? Nej, ja, undskyld, jeg mener det er større. Ja. Det hviler hele teknologien på et ur, ligegyldigt hvad pokker vi taler om, så er det bygget på det samme princip. Og ved at se det fra livssiden, så ser man pludselig liv der, hvor man kun ser stof. Netop, ja. Akkurat. Et tredje princip er kontrastprincippet, der viser sig i form af alle de modsætningsforhold, der findes i tilværelsen. Og de er jo legio i virkeligheden. Polprincippet er et princip, Martinus taler meget om, og som ligger til grund netop for det fænomen, han kalder seksualisme. Og det et mest typiske måde at vise sig på, det er afsendelse af energi kontra modtagelse af energi. Altså det at skabe ud af og sanse ind af, for eksempel. Eller kønnenes forhold til hinanden, hvor maskulint, altså hankøn, er en udfarende kraft, og det feminine køn eller hunkønnet, en receptiv faktor, ikke? Modtagelse, ja. Modtager, ikke? Og hvad er der mere? Der er perspektivprincippet, som jo viser sig i alle de forskellige former for perspektivforhold, vi kender. Og det er jo ikke kun det, at telefonpælet bliver mindre i horisonten, eller jernbanesporene løber sammen ude i horisonten. Det er også på andre områder, man har perspektiv i tingene. For eksempel dette, at man kommer ud på en stor sorg, og den spærrer fuldstændig for udsigten til alt muligt andet i ens liv. Men efterhånden, som tiden den går, og sorgen kommer lidt på afstand og mere på afstand, så antager den nogle nye proportioner, den samarbejdes med andre ting på en sådan måde, at den indtager mindre og mindre plads,
og man kan bedre og bedre overskue den, og selvom den stadigvæk knuger, så er den alligevel gjort mindre. Det er jo det gamle ord, det er altså perspektivprincippets måde at virke på inden for det åndelige, det er jo det, der kommer til udtryk af, at tiden læger alle sår. Ja. Det er tidens perspektiv, vi taler om. Og der er jo i virkeligheden 15 forskellige principper, Martinus især beskæftiger sig med, og der er der så 8, han kalder hovedprincipperne, og så de resterende 7, han kalder sekundærprincipperne eller biprincipperne, fordi de er mere eller mindre afledt af hovedprincipperne. Og netop reinkarnationsprincippet er afledt af kredsløbsprincippet, fordi reinkarnationsprincippet, det er et af de sekundære principper, og skæbnelovens måde at arbejde på følger også kredsløbsprincippet. Skæbneloven? Altså, ja. Ja, skæbneloven, altså det forhold, det var jo den lov, som Paulus i sin tid blev berømt for at udtale med ordene, at det er et menneskesår, det kommer det også til at høste. Og det er jo en udtalelse, vi alle sammen kender, og der er vel ikke ret mange, der egentlig tror på den, når der kommer til stykket. Især i vores verden, fordi man er jo vidne til så mange eksempler på, at folk har gjort forfærdelige ting, som de absolut ikke når at opleve virkningen af. Mm. Men så det er jo fordi, man ser tingene i et livs teoretisk perspektiv. I det øjeblik, man ser den i reinkarnationens perspektiv, som vi taler om her, så forholder det sig ganske anderledes. Så vil man blive indhentet af den skæbne på et eller andet tidspunkt. Man kan så lidt sige, at reinkarnationen, den er underlagt og aktiveres af de princippers udfoldelse, som du nu har nævnt nogle af. Ja. Og egentlig måske i virkeligheden mange, mange, mange flere, men ja. Vi skal senere prøve at komme lidt i dybden med de nogle. De indgår som elementer i fuldbyrdelsen af reinkarnationens fænomen. Så det at reinkarnere, det er altså i virkeligheden et udtryk for en gennemlevelse, en oplevelse af nogle af de princippers udfoldelse, manifestation, ja. Ja, vil man sige. Det er, at man, altså, det vi tager det jo som en selvfølge, at man fra at være, altså man starter som foster og bliver barn, og så ung, og så moden, og så alderdom. Men der står indsteder skrevet, at det skulle være en selvfølge. Men vi tager det bare for givet. Men det er jo bare, det viser jo bare, at vi har vendet os sådan til disse kosmiske princippers måde at arbejde på, at vi egentlig slet ikke lægger mærke til dem. Selve reinkarnationen går fra det befrugtede ægcelle og til døden. Og så en mellemtilstand. Der kunne vi jo så tale om mangt og meget jo. For eksempel er det, der påvirker mange menneskers tankegang omkring reinkarnation, det er jo arv og miljø. Det er jo genstrukturen, det er forældrene, det er miljøet, man opvokser under, og hvad kom først, høne eller ægget? Er det mig, der reinkarnerer ind i noget, og så er det i virkeligheden noget, jeg låner fra mine forældre, eller er det i virkeligheden mine forældre, jeg arver? Og der har Martinus jo igennem nogle meget detaljerede samtaler med dig, og også igennem sit hovedværk jo bragt en masse ting frem. Men hvis vi nu starter med arvemiljøet, så er der jo noget grundlæggende der med hele genkomplekset, ikke? Det er jo klart. Det er der. Altså miljøet og arven er jo i virkeligheden to sider af samme sag. Men ved arven, der forstår man jo de arveanlæg, man overtager fra forældrene, som er til stede i den befrugtede kønscelle, som reinkarnationen finder sted i. Og der må man jo forstå, at løsningen på det problem, som Nikodemus havde, da han kom til Kristus og spurgte, hvordan kan det gå til, at en gammel mand aldrig kan komme ind i moders liv, det kunne han jo ikke fatte. Den løsning, Martinus giver her, den bygger jo på henvisningen til det, man kender til inden for arvelighedsforskning, altså genetikken. Og det er jo ganske enkelt dette, at i centrum af den kønscelle, der bliver befrugtet, der er der jo et sæt såkaldte gener, altså kromosomer og gener, ikke? Kromosomerne, det er de sammenhænge, som generne eksisterer i, hvor generne er konstruktionsforskriften, så at sige tegningerne til den organisme, der skal bygges op. Programmet, ja. Hmm. Programmet, ja. Og dette program, det skal jo aktiveres på en måde, som harmonerer med den kosmiske begivenhed, som dannelsen af en ny fysisk organisme i virkeligheden er. Fordi i modsætning til, hvad biologerne og lægerne tror, så er der jo et åndeligt væsen impliceret i processen, som man ikke lige uden videre ser noget til, men som også har et ord at skulle sige med hensyn til, hvordan denne arv, den former, den tager sig ud, hvordan den tegner sig. Så er vi igen ved stofside og livsside. Ja, det kan man roligt sige. For en side af sagen, det er jo de arveanlæg, som forældrene har. En anden side, det er de erhvervede egenskaber, som det væsen er i besiddelse af, der skal inkarnere i
denne arm. Og her gælder det som en grundregel, at der skal være en bestemt resonans, et bestemt bølgelængdeforhold til stede mellem det sæt kræfter, der er i den befrugtede ægcelle på den ene side, og så det kompleks af egenskaber, som det åndelige væsen har på den anden side, sådan at det åndelige væsen bliver født ind i en arv, der svarer til hele den skæbnesituation, der kendetegner det. Sådan at det fødes ind i retfærdige forhold. Og her taler vi om skæbnemæssige forhold blandt andet. Ja. Ja. Men altså også, at det får en organisme, der med hensyn til udseende, med hensyn til egenskaber, med hensyn til helse osv., repræsenterer sit egenskaber, der er i overensstemmelse med det væsenet, gennem sine egne handlinger i fortiden, har gjort sig fortjent til. Har skabt det er meget vigtigt. Har skabt selv. Ja. Ja. Når vi reinkarnerer ind, så er spørgsmålet jo for mange mennesker også, har vi valgt vores forældre? Det er jo noget, som i åndelig kredse tales utrolig meget om. Og Martinus har jo en meget, hvad skal jeg kalde det, lidt skarp måde måske. Lidt kontroversiel måde. Ja, at tale om det på. Ja. Jo, lad os høre lidt om det. Ja, altså den er jo kontroversiel i relation til f.eks. et værk af Helen Bamberg, tror jeg nok, der hedder Livet før livet. Der går på, at inkarnationen, det skulle være en veltilrettelagt og velkoordineret proces lige til det sidste øjeblik, hvor den finder sted. Det er ikke i overensstemmelse med det, Martinus oplyser. Han udelukker ikke, at det, han kalder punktinkarnation eller målsøgende inkarnation, det kan finde sted. Men det er ikke reglen, det er undtagelsen. Reglen, det er den, at inkarnationen, den foregår under nogle forhold, hvor væsenet er optaget af helt andre ting, end det, der egentlig foregår, det, der skal til at foregå. Væsenet er der, ifølge hans beskrivelse, optaget af sin egen indre verden, sin erindringsverden. Fordi man må jo forstå, at reinkarnationen, den implicerer jo en periode i den åndelige verden efter døden, hvor væsenet oplever den åndelige verdens muligheder, så langt som det nu kan, med den sansudrustning, det har, og den begavelse, det til dato har fået udviklet. Den er ligesom det adgangskort til det udvalg af den åndelige verdens muligheder, som det kan komme på bølgelængde med, som det kan forstå. Og netop fordi det er begrænset, så vil opholdet den åndelige verden, hvor skønt den end er, have en begrænset varighed. Og det vil så på et tidspunkt blive aktuelt at forny kontakten med den fysiske verden, nemlig ved at man fødes ind i en ny organisme. Og på det tidspunkt, hvor det bliver aktuelt for væsenet, og det falder sammen med, at det netop løber panden ind i sine egne begrænsninger så omfattende, at det erkender, at det kan ikke rigtig få mere ud af sit ophold i den åndelige verden, og derfor må det have fat i nogle forhold, der kan videreudvikle dets muligheder, for at trække endnu mere på den åndelige verdens muligheder, end det har i øjeblikket. Og det er fordi, der er en kontrast i oplevelsen, ikke? Mm. At det jo, den også oplever sin mangelfuldhed i det oplever netop sin mangelfuldhed, og denne mangelfuldhed oplever det på baggrund af de fantastiske, vidunderlige oplevelser, den åndelige verden jo byder på, herunder gennem mødet med væsener, der er længere frem i udviklingen, som har meget større evne til at udnytte den åndelige verdens mulighed. Og det ser man jo, og det vil man da også gerne. Siger du misundelse? Nej, ikke misundelse, men længsel efter. Nå, en længsel, det var et smukt ord. Længsel efter. Martinus taler jo udtrykkeligt om længselsenergier. Ja. Og det er jo ikke mindst længselen efter at blive ligesom disse vidunderlige væsener, man møder, og fordele i alt det, som de kan foretage sig. Og denne konfrontation med de muligheder, man endnu ikke kan, kombineret med, at det man kan, det begynder at blive trivielt, og dermed gør netop et kosmisk princip sig gældende, kontrastprincippet. Ja, det virker nemlig i praksis gennem sult- og mættelsestilstanden, der afløser hinanden. Når man har oplevet noget tilstrækkeligt lang tid, så begynder man at blive mæt af det, og så skal der noget nyt og noget anderledes til, for at der er noget ved at opleve livet. Og det gælder også det, at den åndelige verden i sidste fase, at man er efterhånden mæt af det, man kan opleve i den åndelige verden, og derfor har man brug for at komme videre med hensyn til udvikling af de evner, der skal til, for at man kan opleve den åndelige verden endnu bedre. Og det er den fysiske verden, man skal have fat i, for at få disse evner udviklet. Og derfor er en inkarnation i den fysiske verden nødvendig. Lige i den sidste fase, forud for inkarnationen i den fysiske verden, kommer man ind i en situation, hvor man bliver bekræftet i sine forhåbninger med hensyn til det, man gerne vil opnå, nemlig at blive mere åndeligt udviklet. Det gør man på den måde, at der frigøres ens evne til at huske helt fænomenalt.
Og det viser sig på den måde, at man kan begynde at huske ikke alene det sidste liv, men også det forrige, og det forrige igen, og det forrige igen. En hel række liv tilbage kan man huske og se dem i sammenhæng med hinanden. Og der kan man se, at det skæbneforløb, der der taler om, det sikrer lige præcis frem mod at virkeliggøre de forhåbninger, man nu har aktuelt for sig igennem den sidste vandring gennem den åndelige verden. Og så opstår der mere længsel. Så opstår der endnu mere længsel, og denne længsel bruges netop til at aktivere det genkompleks, det sætter arveanlæg, som man er på bølgelængde med, sådan at inkarnationen i praksis kan finde sted. Men det skal lige siges som svar på det der med Helen Bamberg, at som Martinus fremstiller det, så er denne sidste fase, hvor man husker disse 3, 4, 5, 6, 7 liv tilbage, der er man kun optaget af sin egen indre erindringsverden og har slet ingen føling med det, der foregår rundt omkring en. Og herunder heller ikke frigørelsen af de energier fra en selv, der forbinder en med dette arveanlæg, så man udvælger per bølgelængdeprincip sine forældre. Helt ubevidst og automatisk. Så det er det sidste ord, du lige netop sagde nu, der egentlig er, skal vi sige, hele kluet i det. Automatikken. Ja, det er automatik. Det er overvejende automatik. Men den åndelige verden er i en vis forstand en verden uden for tid og rum, og det indebærer, at man i visse perioder kan få lejlighed til at se ind i fremtiden, i den mulige fremtid, der ligger foran en i den nye fysiske verden. Men det ligger lidt før også, ikke? Det sker også lidt. Jo, men man kan blive hjulpet til det. Nemlig, ja. Ja. Og der kan man så undfange eller udløse så stærke længselsenergier mod noget ganske bestemt i den fysiske verden, at man kan sige, at reinkarnationen, eller inkarnationen, den er til en vis grad styret af ens egne længselsenergier mod et ganske bestemt mål, et ganske bestemt sæt forældre, et ganske bestemt punkt. Men det er mere undtagelsen? Det er mere undtagelsen end reglen, ja. I hvert fald indtil videre. Og det er det jo så meget mere, som vi jo for eksempel tilhører en kulturkreds, hvor man ikke kender noget til reinkarnation. Og derfor slet ikke er indstillet på at tage de muligheder i betragtning. For mange mennesker er det, at man overlever døden, jo allerede en kæmpe overraskelse. At man så ovenikøbet skulle blive født i den fysiske verden igen, jamen det er der mange, der først bliver klar over i den sidste fase af deres åndelige ophold i den åndelige verden. Og først der kan de overhovedet begynde at tage stilling til, hvor de skulle lade sig føde. Men der er ikke ret mange, der er optaget af det. De er så overvældet af det, de står overfor, at de lader Gud råde. Fordi det er det, der karakteriserer den åndelige verden, at man føler Guds nærhed alle steder på en vidunderlig måde. Og så indtræder, så det lægger man i Guds hånd. Og så indtræder automatikken. Og så indtræder automatikken. Men når man efterhånden bliver bevidst i reinkarnationen, så kan man jo også begynde at ligesom pipe lidt med hensyn til, hvad man gerne vil, hvor man gerne vil fødes, under hvilke forhold, hvilke arveanlæg man meget gerne vil kunne udnytte, for eksempel musikanlæg eller matematisk begavelse eller sådan noget. Så der ligger en fremtidsmusik der for bevidstgørelse. Ja. I højgrunde. Og det leder os jo så automatisk hen til nogle mennesker, som virkelig ikke alene har udpeget gennem deres længsler inkarnationssted, skæbne, forhold og miljøforhold, men simpelthen gør det ud fra en helt anden betragtning, nemlig ud fra den, at de faktisk lader sig punktinkarnere, fordi de skal ned og hjælpe. De skal løse en opgave. Ja, og det leder os jo til en forståelse af os Martinus som en sådan punktinkarnation. Ja. Prøver at lede os på sporet. Jo, det er jo sådan, at, som vi tidligere har været inde på, så er hele den udviklingsproces, vi er beskæftiget med her i den fysiske verden, det er jo i virkeligheden en vældig undervisning. Det er først i de tidlige stadier en undervisning i meget primitive elementære ting, men efterhånden som udviklingen kommer frem til, at mennesket kommer til syne, og det vil sige, uanset hvordan formen er, et væsen, der bliver bevidst i sit eget jeg, som kender sit jeg, kontra de andre, som kan skille mellem jeg og det i sin bevidsthed. Et sådan væsen har brug for en speciel assistance fra den åndelige verden. Og denne assistance ydes af væsener, der er langt foran væsenet selv i udviklingen, som har deres primære liv i den åndelige verden, men som stadigvæk kan lade sig føde ind i den fysiske verden. Og disse væsener, de lader sig i praksis føde i gang imellem som Guds gesandter, kan man sige. Og de optræder derved som lærere og vejledere for de væsener, der hører til i den fysiske verden, herunder os. Et eksempel er jo Kristus som sådan vejleder. Et andet kunne være Krishna.
Rudolf Steiner er et eksempel, og Martinus er et eksempel. Og det gælder for alle disse væsener, at der hvor de bliver født, og under de forhold de fødes, det er ingenlunde tilfældigt. Og det er ikke engang kun deres eget ønske, der spiller ind. Det er i virkeligheden en positiv guddommelig sammensværgelse, hvis jeg må sige det sådan. Der eller overført til filmen, Egon har en plan. Ja, Egon har en plan, ja. Akkurat. Fordi det gælder for de høje verdenskendøser, altså de meget udviklede verdenskendøser, at det er ikke så lige til en sag for dem at blive født ind i den fysiske verden, og specielt ikke at blive født ind i organismer, der repræsenterer udviklingstrin, de selv for længe siden har tilbagelagt. Eksempel. Martinus. Ja, altså Martinus, han sagde om sin egen organisme, ja, jeg er født ind i en æbekrop, men den er god nok som til det, jeg skal bruge den til. Men underforstået, den påførte ham en lang række begrænsninger, han ikke kendte i den verden, han i virkeligheden kom fra. Og for at det kunne lade sig gøre, så har det været nødvendigt med et meget omfattende arrangement på det åndelige plan, som har muliggjort, at hans åndelige struktur kunne forbindes med det sæt arveanlæg, som skulle danne grundlag, fysisk grundlag for den organisme, han skulle fødes ind i. Og hvor man også har taget hele det opvækstklima i betragtning, som fødslen ind i det miljø ville betyde, og mange ting, som kan lade sig gøre, fordi den åndelige verden også kan se frem i tiden i det omfang. Så kan man også tage højde for en masse ting, og tilrettelægge en masse ting. Og det udnyttes så til fordel for det, du kalder punktinkarnation, eller målsøgende inkarnation. Sådan at forstå, at det er et ganske bestemt sted, man bliver født. Der ligger jo også nogle skæbnemæssige strukturer, som er nødsaget til måske at blive manipuleret lidt med i forbindelse med forældres skæbner og omstændigheder af forskellige art. Det er vel også noget, som man må tage i et vist omfang, ja. Man må tage en vis hensyn til. Ja, det er klart. Fordi forældrene bliver part i sagen, og det har man jo bekræftelse på gennem legenderne om Jesu fødsel. Hvor Jomfru Maria, hun jo bliver bebudet, at hun skal føde den Kristusbarn, og hvor der bliver varslet en masse ting, og hvor både Jesus og forældrene bliver beskyttet mod Herodes forfølgelse osv. fra den åndelige verdens side. Og det viser jo, at man er engageret i sagen på en måde, så man griber ind, hvor det er nødvendigt. Og der, hvor man griber ind i folks normale fysiske tilværelse, der griber man jo også ind i deres skæbneforhold på en dybgående måde. Og det er jo klart, at det at blive mor til et barn som Jesus, der får en sådan skæbne i forbindelse med sin opgave, det er jo skæbne for Jomfru Maria, altså for Maria, hans mor. Det med Jomfru, det er det, som Martinus jo også forbeholder over for, men det er jo sådan en sag for sig. Men altså Maria, som var hans mor, det at skulle se ham korsfæstet på den ydmygende måde, har jo været en frygtelig skæbne for hende. For Martinus eget vedkommende, der lagde han jo til dels et lille slør hen over sin adkomst, eller sin herkomst, hvor han kom fra. Det var jo ikke noget, han sådan gik og reklamerede med. Nej. Han var jo et yderst beskedent menneske. Meget beskedent. Men han gav dog udtryk for, at det var en slags målsøgende punktinkarnation, for nu at bruge de ord. Og det har vel også betydet, at han derigennem klart fortæller, at han har måttet begrænse sig selv. Ja, i høj grad. På hvilke områder for eksempel? Ja, altså først og fremmest på den måde, at den verden, som jeg mistænker ham at komme fra, det er jo en verden, hvor man ikke er bundet i en fysisk organisme så fast, som vi er bundet i vores. Det er en verden, hvor man kan opløse denne organisme til fordel for det at flytte sig selv et helt andet sted hen på et øjeblik, altså det man kalder dematerialisering og rematerialisering. Og det består jo altså i, at man med sin vilje opløser organismen, indstiller sig på en anden adresse, og så er man der, og så rematerialiseres organismen, den gendanner sig altså i sin fysiske form der. Der røg HT. Ja, netop ja, det er til skade for HT, ja. Og S2 og alt muligt andet, når det bliver almindeligt udbredt. Men altså, det er jo en selvfølge i den verden, han kommer fra. Det er også en selvfølge, at man kan helt gå ud af den fysiske verden og ind i den åndelige verden og tage ophold der, så længe man har lyst. Men jeg har jo rådighed over en kolossal bevægelsesfrihed, en kolossal skabende evne. Man har adgang til Guds visdomsocean og kan udnytte den i skabende udfoldelse på fantastiske måder. Udfoldelsen af seksualisme, det skal også lige nævnes, er noget helt andet end det, vi kender her. Det er det bærende grundlag for udfoldelsen af kærlighed, men ikke udformet på den måde, så vi kender det gennem kønsforskellen og parring osv.
men som gavekultur, som kosmisk gavekultur, hvor man skænker hinanden salighed på mange forskellige måder, som ikke står tilbage fra det, vi kender fra den fysiske seksualisme. Så det har vel også gjort Martinus til, hvad skal vi kalde det, et lidt ensomt menneske, ja, i forhold til, hvad han ellers kunne, lad mig sige, lige tiltrækker lige. Den, ja, er jo netop umulig. Det var nemlig umuligt. Og han var jo ikke en mand, der klynkede eller klagede over sin skæbne. Han vidste jo, det havde han påtaget sig. Men han erkendte, at han var alene med sin opgave i store træk. Vi talte om døden. Døden som indledningen selvfølgelig til livet, til en åndelig tilværelse. Og vi skal senere i denne serie gennemgå hele, skal vi sige, kredsløbet i de åndelige verdener. Vi skal se nærmere på indholdet i disse verdener. Men ud fra den betragtning, at vi selv kommer til at blive faste indbyggere. Men først skal vi være gæster, og det er vi jo hver eneste nat, og vi er det hver eneste mellemtilstand imellem to livstilværelser. Og derfor kunne det jo så være spørgsmål om, hvad er så det, vi først møder, når vi har mistet vores forbindelse med den fysiske krop? Hvad er det, som først rammer os i den parafysiske verden, eller den åndelige verden? Ja, der kunne der måske være grund til lige at indlede med og gøre opmærksom på, at Martinus jo ikke er en mand, der koketterer med døden, og altså gør den til noget ubetydeligt. Det skal lige siges. Men når det er sagt, så skal der også tilføjes, at han jo er manden, der sagde, at døden, det er Guds største overraskelse til mennesket. Herlig udtryk. Ja. Vel er altså underforstået, at det er det mest vidunderlige, der kan overgå mennesket. Der er så nogle små forbehold i den sammenhæng. Forbehold, der knytter sig til et område af den åndelige verden, som mennesket træder ind i umiddelbart efter døden. Nemlig det, han kalder den første sfære, hvor man oplever det, som han også kalder den fysiske vanebevidsthed. Og det vil sige, at man prøver at videreføre det åndelige liv, der nu er tale om, på det fysiske livs betingelser. Her er vi jo vant til en ganske bestemt måde at færdes på, en ganske bestemt måde kommunikation skal foregå på osv. Det hele er meget omstændeligt, fordi det er jo centreret om det at flytte sin person og flytte fysiske ting og så videre. Og det tror man også, man skal i den åndelige verden på samme måde, som man gør det her i den fysiske verden. Og resultatet er, at den første sfære, den på mange måder, i sin måde at forme sig på og gebærde sig på, kommer til at ligne den fysiske verden. Og det hænger sammen med, at den åndelige materie, som den åndelige verden er bygget op af, den er meget mere flygtig, den er meget mere let bevægelig, end den fysiske er. Den er faktisk så let bevægelig, at den lader sig styre af menneskets tankevirksomhed. Og det betyder, at det mennesket, det tror, og det mennesket tænker, og det, den viden og de erfaringer og så videre, som et menneske sidder inde med, kort og godt, det bevidsthedsindhold, et menneske møder op med, det er bestemmende for, hvordan den ydre verden, den i første omgang ser ud, og hvordan det selv takler denne ydre verden og beskæftiger sig med den. Man bevæger sig omstændigt fra et sted til et andet, man flytter omhyggeligt den ting fra dit og dat, man laver omhyggeligt sin mad, osv. osv. Det hele er faktisk en tro kopi og videreførelse af den fysiske verden. Lidt til grin. Lidt til grin, fordi der er helt andre muligheder til rådighed, som man skal lære at kende, og det er blandt andet det, som er meningen med den første sfære, det er, at det skal være en overgangszone, en træningszone, hvor man får fornyet sin viden om, hvordan man egentlig kan takle den åndelige materie, og i det hele taget få det åndelige liv til at forme sig. Vi træner jo lidt i det, ikke? Vi træner lidt i det, fordi altså, det gør vi under søvnen, fordi søvnen er jo for så vidt en daglig generalprøve på dødens tilstand. Men alligevel er det sådan, at der er en forskel mellem søvnen og døden, der gør, at det er nødvendigt at komme ud af denne åndelige vanebevidsthed. Denne fysiske vanebevidsthed. Og det er jo sammen med, at søvnen er trods alt en kortvarig proces, hvor man ikke kan komme så vidt omkring. I virkeligheden så udfolder søvnen sig på den første sfæres præmisser, alt overvejende. Så det vil sige, at søvnen, det er en tilstand, hvor man udfolder sig i den åndelige verden på den fysiske virkelighedspræmisser. Og det harmonerer jo også med vores drømme i stor stil. Kun afbrudt af klardrømmene, som, ja, kan være visitter i en lidt højere sfære. Akkurat, ja. Akkurat.
For uden det, at man jo erfarer, at man kan, altså der kan lade sig ting gøre under søvnen, som man absolut ikke kan lade sig gøre. Ja, man kan svæve og dit og dat. Der er mange forskellige ting, der vidner om det, hvis man kan huske, hvad man har drømt. Men ellers så er den første sfære, det er jo altså som sagt en tilstand ifølge Martinus, hvor man ligesom lever, fortsætter det fysiske liv, og det er jo derfor, han kalder det for den fysiske vanebevidsthed. Og meningen med den, det er jo altså at gøre en moden til at træde ind i den virkelige åndelige verden, hvor man udfordrer sig ægte på den åndelige verdens præmisser. Og da det er en bølgelængdeverden, så består det egentlig i, at man opererer med bølgelængder på mange forskellige raffinerede måder. Og det kan vi vende tilbage til. Der hvor Martinus ligesom tager forbehold over for sin egen udtalelse om, at døden er den Guds største overraskelse til mennesket, det er jo der, hvor et menneske lever i en eller anden form for samvittighedskonflikt på det fysiske plan, og viderefører denne samvittighedskonflikt på det åndelige plan, fordi det gælder, at det, der er vores indre tanker og følelser og så videre, viden her, det bliver en omverden i den åndelige materie. Så det vi har inde i os her, det har vi uden for os der. Lad os prøve at tage et eksempel. Der bliver vi konfronteret med det. Ja, så hvis man ja, hvad skal vi tage som eksempel? En genier for eksempel, som er optaget af penge og pengenes magt og så videre der. Han vil opleve, at de mennesker, han har snydt for eksempel, eller det, han har gjort, det man har gjort for træet i det hele taget, det der er pointen i det, det er jo, at der hvor man lever i en samvittighedskonflikt, altså hvor man har handlet på trods af bedre viden, at det kan man blive konfronteret med på det andet plan. For eksempel den knigeren der, der har snydt andre mennesker, for at tage noget helt banalt. Ja, han vil opleve, at han bliver konfronteret med disse mennesker og sin egen handling og den virkning, det har haft på dem, og den konflikt, som det bringer ham i, den skyld, det påfører ham over for disse mennesker. Og jeg mener, verden er jo propfuld af situationer, hvor mennesker de handler på trods af bedre viden og på trods af deres samvittighed. Og det indebærer, at næsten alle mennesker må regne med, at de skal igennem et mindre ubehag. Vi sniger os ind på ordet helvede, gør vi ikke? Nej, det er jo det er jo ekstremerne, hvis vi skal tale om helvede. Og, fordi det er jo denne, hvad skal man sige, denne åndelige negative tilstand i dens yderste konsekvens. Som for eksempel en Stalin, der har været personlig årsag til, efter hvad der siges, 60 millioner menneskers død. Og Hitler og sådan tilsvarende mennesker med meget store forbrydelser mod menneskeheden på deres samvittighed, de kan komme til at opleve denne første sfære som en reguleret helvede, fordi de bliver konfronteret med alle deres ofre, og alt det, de er skyldige i, det får de jo presset ind på sig. Hvad med gennemsnitslytteren, som nu sidder derhjemme og tænker på deres egne små fortrædeligheder og modsætningsstrukturer? For dem gælder det jo, at de vil jo, og det har man jo hørt mange eksempler på igennem det, man kalder nærdødsoplevelser, de vil jo blive konfronteret med deres eget liv som en slags film, der kører forbi dem, og hvor de også vil komme til at se de mindre heldige sider af sagen. Og i den udstrækning, de har et overvejende lyst sind og eventuelt er forankret i et eller andet religiøst forhold eller sådan noget, der vil de opleve denne konfrontation med egne ufærdige sider som noget, der på den ene side udfordrer dem til at videreføre deres moralske udvikling, og som på den anden side er noget, der naturligt hører til det trin, de befinder sig på, og som har forståelse på Guds side. Fordi de oplever det som et regnskab, de gør op med guddommen. Det oplever alle mennesker på en eller anden måde, at hvordan de har handlet, det er et regnskab, de gør op med guddommen. Og hvis de kan vedgå sig, altså hvis ikke det er svært at acceptere, at man har begået den og den fejl, så vil det heller ikke få anden følge, end at man ser det og ser de virkninger af det og fortryder på det og bliver hjulpet ud af det. Hvorimod hvis man er stejl og hvad hedder det egentlig, hvis man er stædig og fastholder sin ret til dit og datter og så videre, som man også kan finde på at gøre det her, så vil det kunne udvikle sig til en mere ubehagelig tilstand, hvor man konfronterer stadig hårdere med virkningerne af det, man har gjort, på en sådan måde, at man efterhånden kommer til at opleve det på egne øjne. Og derigennem kommer til en dybere forståelse af, hvad det handler om. Men man kan vel sige, at der er jo mange mennesker, som har veludviklede evner.
til at være stædig, til at være modsætningsvis og lignende. Ja. Og med også en masse mennesker, som går i deres egen tankeverden, som de jo så medbringer derover, en meget firkantet verden. Ja. Og derfor kan man jo forvente, at denne sfære for nogle af dem vil være en vanskelig, en vanskelig ting. Sådan en lille personlig helvede, uden at være det, som vi kender fra Dante. Det kan det godt være i en vis udstrækning. Men der har Martinus jo gjort meget ud af at fremhæve, at det helt afgørende for ens skæbne i den første sfære, det er ens gudsforhold, det er ens religiøse følelse, hvor meget den er aktiv. Fordi det er jo ikke, det er utryggeligt ikke meningen, at man skal straffes for noget som helst i den åndelige verden. Altså hvis helvede er nogen steder, så er det her i den fysiske verden. Det er her, vi skal lære. Og den åndelige verden, den har til opgave at være et ferieparadis, som man oplever imellem de fysiske liv. Men for at kunne udnytte den åndelige verdens muligheder som ferieparadis, så er man nødt til på en eller anden måde at få forseglet de sider af ens natur, der er ufærdige, som kan føre til negative opfattelser af andre mennesker, negative handlinger, altså hvor man er selvisk og bare tænker på sig selv og ikke tænker på andre, lader det gå ud over andre osv. Det er man nødt til at få forseglet, altså det vil sige, at det bliver plomberet på en eller anden måde, sådan at det ikke slipper med ind og skaber disharmoni i den virkelige åndelige verden, og der er ikke plads til disharmoni der. Der er to ting, som vi taler om der, det er vel iklædes af klædningen og resonans. Der kan ikke være resonans. Nej, netop. Martinus taler jo om den anden død foruden den første død, hvor den første død, det er jo døden fra den fysiske organisme, mens den anden død, det er døden fra de lavere sider af ens egen natur, altså arven fra dyreriget, i det vi må forstå, at vi er alle sammen udviklet fra dyreriget, og har millioner af års traditioner indbygget i os for at være selviske på mange forskellige måder. Og ved siden af det har vi så det menneskelige, hvor vi gerne vil være til nytte for andre, og være kærlige osv., og vi har mennesker, vi føler kærlighed for, til osv. Og for at få det fulde udbytte af den sande åndelige verden, så er det nødvendigt, at man bliver for bortsugereret, for annulleret den side af sig selv, som er negativ, som er arven for dyreriget. Fordi det hører ikke til i den højere åndelige verden. Den højere åndelige verdens første sfære er nemlig det rigtige menneskerige. Og i det rigtige menneskerige kan dyriske eller dyrelignende tankeklima ikke få indpas. Og derfor så er det nødvendigt, at de sider af ens natur, der bærer på sådan en tankeklima, bliver lammet eller sat ud af spillet, sådan at man kan træde ind med bryllupsklædningen på, som du siger. Og det meget interessante ved bryllupsklædningen, det er jo, hvis man går tilbage til Bibelen, at det var jo utryggeligt en klædning, som verden gav gæsten på, når han var godkendt. Det var ikke en, man selv mødte op med. Det var en, som verden gav gæsten på. Og sådan også her. For sagen er jo, at alle mennesker har jo en lille rem af huden. Der er noget, de skal have overstået. Og selv ganske små ting kan godt være tyngende for mennesker med en udviklet samvittighed. Og til det brug er der i den åndelige verden posteret en masse væsener, som har til opgave at hjælpe en ud igennem de der situationer, så lempeligt som overhovedet muligt. De såkaldte skytsengle. Jordmøder. Jordmøder, faktisk. Åndelige jordmøder, som har til opgave at hjælpe det enkelte væsen igennem denne første sfære så let og så lempeligt som overhovedet muligt. Og så henleder man det opmærksomheden på noget spændende eller noget interessant, noget der vækker dens nysgerrighed og får det til at glemme det andet. Og på samme måde arbejder man i princippet som skytsengel i den første sfære, at man leder opmærksomheden hen på det, som man godt kan se. Fordi man kan godt se ind i den rigtige åndelige verden, altså det rigtige menneskeriges åndelige sfære. Det kan man godt sådan se ind i at få vision af osv. Man kan sige, der er vinduer. Der er vinduer, ja. Meget godt sagt. Og det benytter skytsenglen sig af og guider simpelthen en bort fra det negative og ind imod det positive. Og det er på den måde, at skytsenglen på Guds vegne giver en bryllupsklædning på, så man endelig kan forlade det, den første sfære. Nu kan lytteren jo gå hen og tro, at det er jo så ens betydende med, at disse negative egenskaber, de er fjernet for altid. De er lammet, så længe opholdet i den åndelige verden finder sted. Men de bliver så reaktiveret og genoplivet, når inkarnationen begynder at tage form igennem den fosterdannelse, som vi talte om før. At blive konfronteret med de lidt mere mangelfulde sider af sig selv, var en del af det. Men der er en anden del også, en smukkere del af det.
Det er der i høj grad, fordi den første sfære, den kan også forme sig som et udpræget paradis. Og det gør den jo ikke mindst, altså det gør den jo først og fremmest for alle mennesker, der har et religiøst anlæg udviklet, og som dyrker det i en eller anden udstrækning. Og det er altså de gode? Ja, det kan man godt sige, men det kan man ikke sige uforbeholden, fordi den første sfære, den kan være paradis for sådan noget som vikingerne, der havde en helt anden moralkodex end kristendommen, som så det som et ideal at blive dræbt i kamp, som absolut ikke kunne acceptere et kristen paradis som et paradis. Det ville de anse for et helvede at komme ind i. Men for dem er der også et paradis, det såkaldte Valhall. Altså, det er jo et række ideal forestillinger, som bliver virkelig gjort i den første sfære for deres vedkommende. Hvor man altså bogstaveligt mødes i kamp hver eneste dag, fysisk går løs på hinanden. Og, det må virkelig kalde tilpasning. Absolut, ja. Netop. Indianernes evige jagtmarker og sådan, alle de paradis forestillinger, der er centreret omkring en fysisk tilværelsesform. Ja, de har plads i den første sfære ved siden af det, som vi talte om før, der mere eller mindre kan være et helvede. Men jeg kan ikke lide det der udtryk et helvede, for det er kun de yderste ekstremer, der er helvede. Mens det andet, det bare er nogle skyer på solen. Sådan er det faktisk. Man kan sige, at der er mange kanaler at vælge sig ind på, og ja. Det er altså det fysiske liv, der er bestemmende for hvilken. Det er bestemmende. Det er, fordi den første sfære er gennemført kendetegnet ved, at det foregår på fysiske præmisser. Så det kan sagtens, og det her, og det kristne paradis, som man forestiller sig med Jerusalem, guldbelagte gader og krystalporer, og jeg ved ikke hvad, er også noget, man kan komme til at opleve i den første sfære. Men det er utrygteligt den første sfære, fordi uanset hvor vidunderligt det kan være i øjeblikket, så er det kun søluften i nærheden af havet stadigvæk, når vi taler om den åndelige verden, med hensyn til de muligheder, den virkelig rummer i sig. Og om dem har Martinus jo sagt, at hvis fantasien er logisk, så vil den overhovedet, den vil ikke være i stand til bare at nærme sig den virkelighed, det udtrykker. Og det er på den baggrund, han kan sige, at døden er den største oplevelse, den største overraskelse til det levende væsen, som Gud har i baghånden. Og han indrømmer så samtidig, at det er svært i fysiske begreber at gå rede for, hvad det egentlig handler om. Fordi det utryggelige er en åndelig verden, der er anderledes end det, der foregår i den første sfære. Der er den del af den åndelige verden, der lettest kan forklares i fysiske begreber, fordi de ligner hinanden så meget. Det kan være, at vi skal gemme netop indholdet i den enige åndelige verden til lidt senere, for det får vi nogle helt masse udsendelser om. Ja. Men vi kan jo allerede i den første sfære, kan vi jo ryge ind i problematikken kommunikation. For det er jo i virkeligheden noget med bølgelængder. Ja, jo, det er det udbredelse. Og hvad har Martinus sagt om det, og hvordan skal man forstå hele bevægelse og også resonanspolitikken, kan man sige, i den åndelige verdens første sfære? Jo, det er nemlig meget interessant. Og det hænger jo sammen med, at kommunikationen på det åndelige plan i virkeligheden er en direkte kommunikation mellem de levende væsener. Faktisk er det sådan, at denne tale om den åndelige materie, som om det var noget, der mindede om den fysiske materie, altså et virkeligt medium, den er faktisk illusorisk, når det kommer til stykket. Mm. Det, der taler om, det er, at væsenerne korresponderer direkte med hinanden fra bevidsthedsapparat til bevidsthedsapparat. Det, der gør overlevelsen af døden mulig, er jo, at vi bag den fysiske organisme har en anden organisme, af lettere energier og materier. De er regulære nok som energier og kraft, altså materier betragter. Det er et kraftfelt, kan man sige. Åndelige legemer. Ja, åndelige legemer, kan man godt sige. Og disse åndelige legemer danner en kompliceret organisme, ligesom vi har den her. Men de er ikke beregnet på at takle en udvendig materie på samme måde, som vi gør det her på det fysiske plan. Det er de faktisk ikke. De er beregnet på at korrespondere direkte med hinanden, som fra radio til radio, fra radiosender til radiomodtager og tilbage igen. Og denne kommunikation, den hviler selvfølgelig på nogle energier. Og disse energier, de trænger fra afsenderen ind i modtagerens apparat i henhold til de bølgelængder, de så at sige er kendetegnet ved. Så vi møder dem, vi har resonans med? Ja, vi møder dem, vi har resonans med. Alt det, vi har i vores egen struktur, og det kan vi også komme på bølgelængde med hos andre. Og det er jo det, der skaber både mulighederne og begrænsningerne i den åndelige verden. De bølgelængder, vi ikke har inden selv, dem kan vi ikke sende på, og dem kan vi ikke modtage på. Man kan vel egentlig sige, at hvis man betragter
det lidt morsomme spørgsmål, hvad oplever man i den åndelige verden, så kan det besvares egentlig meget kort. Ikke? For hvad oplever man? Jamen, oplever hinandens bevidsthedsindhold. Det kan man. Og dette bevidsthedsindhold, det kan udfoldes på måder, som er fantastiske. Det er desværre, og det må jeg blankt erkende, det er svært at gå rede for det, fordi meget af det ligger på det emotionelle plan, altså på det følelsesmæssige plan. Den måde, man kan føle på i den åndelige verden, den er utrolig meget mere nuanceret og utrolig meget mere vedkommende og afgørende for hele oplevelsen af et eller andet, end vi kender det her på det fysiske plan. Og så må vi jo endda indrømme, at her på det fysiske plan, der er vi jo voldsomt styret af vores følelser. Hmm. De er jo motivet på, bag næsten alle vores handlinger, når det kommer til stykket. Men nu i den første sfære der må det vel også gøre sig klart? Jamen selvfølgelig. Men det gør sig bare ikke gældende helt på den samme måde. Fordi man jo er låst fast i forestillingen om, at det skal ske, som om det var en fysisk verden, man handler i. Og så er man jo låst inde i det sæt forestillinger, som er karakteristisk for en fysisk tilværelsessituation. Men netop fordi, at meget af oplevelsen i den rigtige åndelige verden hviler på det emotionelle plan, altså er et følelsesmæssigt anliggende, er det svært at forklare det, fordi det følelsesmæssige, det kan man jo ikke sådan fremstille i ord og begreber. På samme måde som noget, der har et intellektuelt indhold. Men det intellektuelle gør sig i høj grad også gældende, nemlig gennem den skabende udfoldelse. Og der henviser Martinus til det, som er muligt inden for f.eks. tegnefilm. Og havde han nu levet i dag og havde set videoer, så ville han også kunne pege på videoerne. Holografien. Og holografiet som nogle muligheder. Fordi man i den udstrækning, man har fantasi, så kan man virkelig gøre materialisere denne fantasi i materien. Det kan man materialisere efter recepten, bor og dækker, og så dækker det sig. Man kan danne hvad som helst til i materien, men det afhænger altså af, at modtageren kan være med. Og det er derfor, at hele den åndelige verden kan siges at være et bølgelængdeanliggende. Er der aldrig bor og dækker for mig selv? Jo, det er der i høj grad jo. Det er der ikke mindst i den første sfære for øvrigt. Det er der i høj grad, men det er jo netop en konsekvens af, at den indre verden her, det er den udvendige verden der. Det vi tænker her, at de ønsker vi har, altså min mor for eksempel, hun har hele livet igennem ønsket sig et lille hyggeligt hus på landet med stofbrus og så videre. Hun har aldrig fået det, men det er helt garanteret, at hun får det, når hun går i den åndelige verden. Og det vil hun så komme til at opleve som et paradis i den første sfære. Og det vil jo så blive suppleret med en masse andre gode ting, som mødet med venner og bekendte og ligesindede og så videre. Hvad nu hvis de lever endnu? Jamen altså i den fysiske verden? Ja, så vil man jo have mulighed for at møde dem, mens de sover. Den mulighed er der jo. Og fordi søvn er jo den, ikke for ingenting den lille døde. Og mens man sover, så kan man være i kontakt med de væsener, specielt der er i den første sfære. Man kan også være skytsengel. Hvis man er bevidst i nogle ting, så kan man godt være skytsengel i et vist omfang. For væsener, der har det svært i den første sfære. Men man kan også være til gardenparty, om jeg så må sige. Skæg og ballade hele tiden. Ja, netop, ja, hvor man har det hyggeligt og rart med hinanden. Ja. Men hvad nu, hvis man har det rigtig dårligt? Lad os nu sige, at man har misrøgtet sit fysiske legeme eller sin mentale status i en fysisk inkarnation. Ja. Fordi det må jo give i den første sfære nogle svære... Ja, det er klart, ja. Jo, men altså, det er jo typisk, og det kan man jo øvrigt også læse i den tibetanske dødebog, at der skal jo ikke meget til, for at springet fra en paradisvision forvandler sig til at blive indgangen til en negativ oplevelse, en helvedesvision. Hvis ikke man har et eller andet trick, eller en eller anden metode, man kan drage i anvendelse, for at vende billedet igen til positiv side, så kan man godt blive indfanget af det. Men det, der så altid er nødbremsen på sådan noget, det er jo gudsbegrebet. I det øjeblik, man indstiller sig på gudsbegrebet og erkender sin afmagt og beder om hjælp, så får man den omgående. Det er jo også så en form for... Så åbner man op for skytsenglens mulighed for at komme ind igennem den barriere, man har sat op omkring sig selv, ved de visioner, man har projiceret ud i den åndelige materie. Dem kan skytsenglen så bryde igennem og få kontakt med en og begynde den suggestionsproces, vi var inde på før. Det bringer os jo automatisk til at kigge lidt på ateisten, som jo ikke i hvert fald i sin dagsbevidsthed former et gudsbegreb, og som derfor i den første sfære jo også vil være, hvad skal vi kalde det, handicappet? Han er mere lost end nogen anden ifølge Martinus. Ja.
Og det her er jo sammen med, at han altså et meget materialistisk indstillet menneske, og det er jo som regel ateister. De tror jo ikke på nogen gud, de tror ikke på noget liv efter døden, og de vil meget tit være i den situation, at de end ikke bliver klar over, at de er afgået ved døden. Fordi den første sfære kan simpelthen kopiere den fysiske virkelighed så meget, at man tror sig hensat i en fysisk tilværelse stadigvæk. Og derfor kan det være meget svært. Når man så tager i betragtning, at sådanne mennesker kan også have samvittighedskonflikter på forskellige måder, især hvis de har været onde mod deres egen familie eller noget i den retning, så vil det kalde mørke skyer op på deres himmel, som ellers måske nok kunne være meget rimelige på mange måder. Men det vil kalde mørke skyer op, og måske kan de så blive fejet ind i negative kredsløb, sådan at det kører rent disse negative ting, som de har på samvittigheden. Og i og med, at de ikke kan finde ud af, at de er i den åndelige verden, og endnu mere i og med, at de ikke tror på nogen gud, og så finder de ikke på at bruge nødbremsen, og så kan det faktisk være meget svært for dem at komme ud af det. Men selvfølgelig så ved vi jo, at der er noget, der hedder det religiøse instinkt. Der er det religiøse instinkt, som begravet dybt begravet i et hvert menneske. Jeg hentyder her til typisk eksempel, mand bliver begravet under murbrokker i et jordskælvsområde, og han bliver så gravet ud 6 dage senere, og så siger han, ja, jeg troede jo altså ikke på Gud, men jeg må tilstå, jeg bad. Ja. Og der har vi jo dybest set i alle levende væsener et religiøst instinkt. Det har vi jo af den ganske simple grund, at ifølge Martinus, så er alle levende væsener en del af Gud selv. Og denne identitet med Gud indebærer, at der også i alle væsener er en viden om, at det er tilfældet. Og selvom denne viden ikke kan komme op til overfladen som en konkret dagsbevidst viden om, at det er det, så virker den alligevel i det ubevidste, og den virker på den måde, at når man er trængt hårdt nok, så som en sidste desperat udvej, så beder man om hjælp. Fordi selv der er jo ikke nogen ateist, der ikke har hørt om Gud. Og selv de ikke har hørt om Gud, så virker det alligevel. Det er et sammenbrud, et personligt sammenbrud, der som en sidste udvej udløser, ligesom dyret i livsfare, et skrig om hjælp mod det ukendte forsyn. Og så i samme øjeblik det sker, så er den kanal åben, som skytsengen kan komme til at virke ind igennem. Og så er det den dygtige skytsengens opgave at holde opmærksomheden fast, fascinere den pågældende med en eller anden ting så meget, at kanalen forbliver åben, for ellers så lukker den sig igen. Hvis ikke det virker omgående, så lukker kanalen sig igen. Så derfor er det vigtigt at skytsengen, og det er jo altid tilfældet. Fordi det er jo vigtigt, at skytsengen venter. Altså skytsengen i sådan et tilfælde venter ikke alene en, men under tiden flere skytsengene uden for murerne, vil så at sige. Uden for den barriere, vedkommende er sat op for sig. Venter skytsengen tålmodigt parat til at træde til, lige så snart der kommer den første åbning. Det er jo irriterende. Og de prøver også på det ved at gør, altså så vidt det kan lade sig gøre, at indplante en vision om noget, der ligger uden for det, som nu vedkommende er optaget af. Så pludselig midt i det mørke, som der kan være, så ser vedkommende en vision af noget lyst, lige i et glimt. Men altså, der afhænger det af, hvor meget man hænger fast i det, man selv står for. Om den vision er nok til, at man kan bruge den som åbning. Men ofte for ateisters vedkommende. Martinus siger, at ateisterne og de materialistiske ateister især, og især hvis det er materialistiske ateister, der har ført et meget selvisk liv, de har det svært. Ja. Fordi det er meget svært for dem at komme igennem. Det er meget svært at komme ud af de mentale fængsler, de fængsler sig selv i, kvæl deres tanker og dårlig samvittighed osv. Her kan man jo så sige, at skytsånderne repræsenterer jo et andet princip i hele verdensaltet, nemlig forældreprincippet, hvor de stormer til som forældre, der hjælper børnene. Men nu talte du jo netop om mentale fængsler. Der er jo også andre måder at have mentale fængsler på. Altså det kan fx være religiøse mentale fængsler. Det kan det være lidt, ja. Om helvede. Ja, netop. Ja, det kan det godt. Altså, i og med, at alt hvad et menneske kan tænke på det fysiske plan, også kan tænke på det åndelige plan, og danne sig til i den åndelige materie, kan det også blive et mentalt fængsel for det pågældende. Men altså, når nu vi taler så meget om det, så kan det måske virke på en sådan måde, at folk alligevel ender med at blive bange for døden. Ja, det er der ingen begrundelse i. Altså, selvfølgelig kan man jo ikke bortforklare de ting, vi har talt om, men det er vigtigt at gøre sig klart, at der i den åndelige verden sættes alle de kræfter og magter ind på at gøre det så lempeligt for den enkelte som muligt. Og det viser sig blandt andet på den måde, at
for almindelige mennesker, altså mennesker i al almindelighed, der har samvittighedsnær over en eller anden lille ting, som måske i virkeligheden ikke er rigtig relevant, når det kommer til stykket. Men det rammer alligevel deres følelsesliv, sådan at de føler sig kede af det, brødebetynget, har dårlig samvittighed osv. Jamen, der er det skytsengelens opgave med det samme at forklare dem på den måde, det nu kan lade sig gøre der, at det er jo så naturligt for dem, at de kommer til at handle sådan på den måde. Fordi der er det og det perspektiv i livet, og man kan jo ikke handle med nogen anden natur, den man har fået i øjeblikket. Og det er helt igennem legitimt. Konflikten har jo også en betydning, ikke? I højeste grad. Den har jo den betydning, at man bliver vagt til selverkendelse. Det er meget vigtigt. Og så derigennem til et ønske om at gøre det bedre næste gang. I USA og i England, der findes der nogle firmaer, som hjælper folk med at sanere deres økonomi. Ja. I form af, at de måske klipper creditcarden i stykker og prøver at hjælpe dem i gang. Yeah. Man kan jo sige om skytsånderne, at det er også en slags konfliktsanering måske. Det er nemlig det, det er. Det er et meget fint udtryk. Det er nemlig det, det er. Og det er det, der er deres vigtigste opgave på alle planer, i alle situationer. Det er at få bilagt disse konflikter, som mennesker har med sig selv. For det er utrygt i sig selv, de er i konflikt med. Det menneske, som har begået grusomme handlinger, som ikke har den mindste samvittighedskonflikt overfor det, får heller ikke noget helvede ud af det. Det gør det ikke. Jeg er sikker på, at der sidder en lytter og synes, det er uretfærdigt. Jamen det er jo ikke uretfærdigt, fordi man kan jo ikke handle med nogen anden natur end den, man har. Og sådan som verdenshandel fungerer, så gælder den hovedregel, at man kan ikke komme til at begå virkelig uret mod noget som helst væsen. Og man kan heller ikke selv komme til at opleve virkelig uret. Man kan blive brugt som skæbnens redskab over for andre væsener. I den udstrækning, man er egnet til det. Jo grovere man er i sin egen tænkning, og jo mere begrænset ens eget følelsesliv er, i jo højere grad kan man bruge som vor herres grubhøvel over for andre væsener, der har brug for en påvirkning, der vækker dem til erkendelse af sig selv og erkendelse af ubehagelighed og sådan noget. Det er jo gennem ubehagelighederne, man lærer af livet, og derfor spiller ubehagelighederne både en rolle i den fysiske verden og i den første sfære. Men i den første sfære har de først og fremmest til opgave at gøre den enkelte moden til den assistance, der skal til, for at man kan blive hjulpet ud af den og ind i den primære åndelige verden, altså den virkelige åndelige verden. Fordi det, der er målet for processen, det er at få kontakt med den rigtige åndelige verden. Så det andet, det er sådan set, hvad enten det er paradis eller helvede, så er det sådan set noget, der skal overstås som led i den tilvændingsproces, som indgangen mellem fysiske verden og den åndelige verden er ens betydende. Der var et vindue fra den lavere sfære og ind til det egentlige rigtige åndelige del af den kan vi kalde det den åndelige verden simpelthen. Den primære åndelige verden. Ja, den primære åndelige verden. Og det kunne også være spændende at høre de kriterier, som er skal til for, at vi når hen til døren og kan trække håndtaget. De ligger jo i de ting, vi har talt om, konfliktsaneringen og indlevelsen i positive aflæggelsen af de negative ting og så fremdeles. Men er der nogen, der tager os pænt ved hånden og fører os ind, eller hvordan kommer vi derhen af? Jamen det er der i høj grad, fordi det er jo, som vi allerede var inde på det, det er jo skytsenglens vigtigste opgave, det er at guide os igennem den første sfære, hvad enten det er paradis eller helvede, og frem til tærsklen til den anden død, hvor man definitivt har fået saneret eller blokeret de sider i sin natur, der er ufærdige, sådan at de ikke kan komme til udfoldelse i resten af den tid, man opholder sig i den åndelige verden. Der er de simpelthen lammet og kan ikke komme til udfoldelse mere. Det vil sige, at man i et eller andet format fremtræder som et fuldt færdigt menneske i Guds billede og lignelse. Nu siger du i et eller andet format, og der er det jo væsentligt at ligesom angive klart, at der er en differentiering. Det er der i høj grad. Og det er jo igen udviklingstrinnet for den enkelte, man må have fat i. Fordi udviklingen, altså den enkeltes udvikling på det moralske område og på det intellektuelle område, det er tilsammen afgørende for den position, den status, man har i den åndelige verden. Fordi både det moralske og det intellektuelle er åndelige kvaliteter. Og disse åndelige kvaliteter, de har en eller anden størrelsesorden hos det enkelte menneske. Og de er i øvrigt også forskelligt sammensat fra det ene menneske til det andet. Et menneske kan have en meget høj intellektuel status, og så er i virkeligheden ret begrænset menneske, altså højere moral.
mens det for et andet menneske kan forholde sig lige omvendt. Og det er afgørende for, hvordan bryllupsklædningen ser ud, som man træder ind med, når man altså kommer så vidt. Og i den bryllupsklædning, den er så samtidig ensbetydende med en serie bølgelængder, der er helt karakteristisk for det enkelte menneske. Og når jeg minder at tale om bølgelængder, så er det jo både til at sende på og til at modtage på. Og med hensyn til at sende, ja, der er det et spørgsmål om, hvad man kan skabe for de andre, og når det drejer sig om det andet, så er det, hvad man kan modtage fra de andre. Og her er det jo vigtigt at gøre sig klart, at livet i den primære åndelige verden, det har to ting til formål. At underholde hinanden og at dyrke kærligheden. Så man kan sige, det er livskunst i kærlighedens tjeneste. Og det betyder i praksis, at alt hvad det enkelte menneske kan præstere at bidrage til at underholde andre med, det vil det stille til rådighed, den udstrækning det kan det. Og i og med, at materien er så let bevægelig, som den er, og i og med, at vilkårene er helt anderledes end for det fysiske plans vedkommende, og ydermere og ikke mindst i og med, at et hvert menneske i virkeligheden bærer på et meget større potentiale af evner, end man skulle tro, efter det vi ser til hinanden her i den fysiske verden. Når man tager det i betragtning, så er et hvert eneste menneske en livskunstner i et vist format. På den anden plan. En guldgruppe. Ja, som i det øjeblik, vi fik kun få et glimt af det her, ville få os til at gnide os i øjnene. Der er jo masser af mennesker, som vi synes er små, grå hverdagsmennesker, som vi ikke. De er beskedende, og de holder sig tilbage, og de respekterer janteloven, og de tør ikke folde sig ud med noget som helst. De tror heller ikke om sig selv, at de kan noget som helst. Men altså, hvis man begyndte at dyrke dem og pleje dem på den helt rigtige måde, så ville det vise sig, at de rummer utrolig meget i sig. Og hvis man så ydermere tager det i betragtning, de har med i bagagen fra tidligere liv af evner og talenter, som modner til efter nogle nærmere bestemte organiske principper, så gælder det for hvert eneste menneske, at det kan udfolde noget helt specielt og enartet, helt personligt i den åndelige materie, som ikke nogen som helst andre kan gøre det efter, og som i høj grad er et legitimt bidrag til den underholdning af hinanden, der er pointen i det hele, som er meningen med det hele. Og som tjener det ene formål at befordre næste kærlighed. Det vil sige en oplevelse af lykke, glæde og velsignelse ved at være til. Disse mennesker, som ikke viser deres evner, ikke er så bevidste om deres evner, men som har dem liggende, det der sker er altså en aktivering af hele den pulje af disse evner, netop når de opdager, hvor bevægeligt stoffet er, og giver sig så udtryk i nogle kreative skabelser, ja, der så er medvirkende til at skabe hele den bølgelængde af underholdning og, ja, og resonans. Ja, hele den svære, der er den enkeltes butik, om jeg så må sige, ja, eller teater. Fordi det er sådan set et teater, man præsenterer, hvor man både, altså hvor man både er scenen og skuespillerne og kulisserne og dem, der trækker i snorene bagved osv. Alt det der kan man udfordre i den åndelige materie på helt fantastiske måder. Men altså, der er det ulykkelige ved det, at det kan lyde indelsigende at sige på helt fantastiske måder. Fordi man kan ikke i en mikrofon formidle det, det rent faktisk drejer sig om. Man kan pege på det, jeg har gjort før med tegnefilm, hvor Disneys tegnefilm med små dyr osv., der kan agere som mennesker. De her Muppet Shows er en anden mulighed. Videoerne med deres fantastiske evne til allerede her, så at sige overskride tid og rum, er en tredje mulighed. Og det er bare nogle glimt af, hvordan man kan takle den åndelige materie. Og så er disse glimt i virkeligheden skyggeagtige i forhold til det, der rent faktisk kan lade sig gøre. Men det er bare ikke til at forklare det. Hvor stor jongleringsevne med den åndelige materie har det enkelte væsen? Det er jo også noget, der oplæres, ikke? Det afhænger af dets åndelige format, først og fremmest. Det gør det. Det er jo et spørgsmål om, hvad det ved, og hvad det har indsigt i på forskellige måder. Men igen må man gøre sig klart, at følelseslivet, som jo er den primære del af mennesket faktisk, det spiller en utrolig vigtig rolle. Man kan måske sammenligne med et såkaldt vandorgel, hvor tonerne er en side af sagen, og farverne er en anden parallel side af sagen, altså en pendant til det. Og den måde toner og farver i et vandorgel spiller sammen, sådan spiller følelseslivet og intellektet sammen i praksis i den åndelige materie på utrolige, utallige forskellige måder. Og der kan man sige, at den rolle farverne spiller i et vandorgel, det er det emotionelle liv, det er følelserne.
mens den rolle solerne spiller, det er intellektet, altså det man kan tænke og udtænke, idéer og fantasier og så videre. Og det kan indgå synteser og ting, som er så usigeligt betagende, at bare et lille glimt af det er dybt gribende. Og det er det at være grebet af hinanden, der er pointen i den åndelige verden, i den primære åndelige verden. Og derfor er det jo nødvendigt, at alt det ufærdige, der hvor janteloven kommer ind, man skal ikke tro, man er noget, og alt det, hvor man kritiserer hinanden og ser ned på hinanden, eller er misundelig på hinanden, endnu værre, det må jo være suggereret ud, så det slet ikke kan komme til at gøre sig gældende. Og resultatet er, at hvert eneste menneske, der udfolder sig der, det udfolder sig i en atmosfære af uskyld, som er ubeskrivelig, men som er helt afgørende for klimaet, det foregår i. Kun hvis man bliver som barn. Ja, i virkeligheden. Og derfor kan kærlighedslivet også udfolde sig på nogle, i nogle former og på nogle betingelser, som simpelthen ikke kan forklare, ikke kan beskrives, så det virkelig bliver forstået. Det skal opleves på en eller anden måde. Fordi det vi kalder kærlighed her mellem mand og kvinde, det er ikke engang en bleg afglans, det er skyggen af solen i forhold til det andet der. Den åndelige verden er altså således delt op i en primær del, og så er den lavere sfære. Ja. Og også en afslutningsdel, som vi jo senere skal vende tilbage til, som vi ikke nu lige er i stand til at tage med. Fordi de kommende udsendelser faktisk vil føre os rundt igennem ikke alene den fysiske verden, men også den åndelige verden. Det vil føre os igennem næste planteride, og næste gang igen dyreride, og så faktisk den store forvandling, som mennesket står overfor netop nu. Det vil også føre os til at tale om den åndelige verden som en verden, hvor vi ikke mere er gæster, som vi nu taler om det, men bliver faste indbyggere. Og det betyder, at så kan vi også begynde at tale lidt om, hvilke opgaver det åndelige væsen stiller sig selv og sine omgivelser på, når først det har fået en helt anden kapacitet igennem sin udvikling, og dermed bliver den medskaber af endnu større verdensstrukturer igennem skabelse af organismer og lignende. Og det er netop, hvad du, kære lytter, kan høre om i de kommende udsendelser af denne gennemgang af Martinus Kosmologi, en serie på 30